Esben Ruud og HH til Johansson. For plads der, Andreas Johansson. Og det er en vigtig redning af Lars Vinde. Den her aflevering god for Hans Henrik Andreasen lige på kanten af offside her. Afslutningen lige på Lars Vinde. Der er så Traoré og Utaka. Og så Traoré med en afslutning. De får lov til det, UB'erne, synes jeg her. Ja. Prøver at se, står og kigger for meget her, og der kommer en afslutning fra Traoré. Der er Utaka. Nu lægger han igen meget dybt. Gislason. Ind mod Hans Henrik Andreasen, og så Johansson! Og der kommer en venstrebænksflugter fra Andreas Johansson. Prøv at se, hvor meget plads han får af Gislason. Kan lægge den lige nok, hvor han vil. Det bliver sådan en returbold. Eller den bliver faktisk helt tilbage til et spark. Venstre benet fra Andreas Johansson. Hans Henrik Andreasen tiger den lige op, og jeg skal love for, at han får ramt den lige på snørebåndene. Nu kan vi så godt begynde at tage hul på de bedste mål i maj måned. Ja, og må ikke det her, det er en kandidat. Ja, det er fantastisk. Skidt. Vendelbo der giver den lige til Peter Utaka. Utaka forbi 2 mand, og så hvad så? Bliver presset der i afslutningsøjeblikket. Svæver nærmest sted. 1 mand, 2 mand. Kommer kurene, Høgh Risper, så kommer Vendelbo så tilbage lige akkurat sammen med Vinter for at klare det. Det er da ikke godt for OB at skulle undvære ham næste gang. Påtager sig OB'erne. Der er godt Europa af Esben Ruud. Ja, Esben Ruud udenom Conboy. Og så Utaka i siden af det. Ja, han hopper af altså. Ja, men altså stor aktion her af Esben Ruud. Ærgerligt, han er nordmand. Ja, der sidder en god motor i armen i hvert fald. Eller Jes Torup er ved at få sat Peter Nyman i sving. Du tør at sige det. 3. gang af lykkens gang. Der er så Utaka. Andreas Johansson lægger den lige ind i armene på Lars Vinde. Altså kæmpe chance. Prøv at se Utaka var fri. Han er egentlig fin service til Andreas Johansson, der prøver at lægge med. Og så Jesper Lange. Rix. Og der er så en mulighed. Der kom faktisk chancen. Og det er Esben Ruud dernede og klarer den for UB. Men igen, rigtig flot forsvarsaktion af Esben Ruud her.